Jeg har det fint. Du kan glæde dig til at komme hjem til det der røverunge mand. Jeg ved godt, at I går mange patruljer for tiden. At jeg trækker hårdt på jer. Men det er simpelthen fordi, at vi har momentum i øjeblikket. Hvornår går far hjem? Han kommer om 3 måneder. Det er ikke så længe. Hvis vi lige prøver at holde fokus her, så er det mig, der har mistet en af mine 21-årige drenge, som har ligget foran mig for blødt i dag. Det giver ikke nogen mening. Selvom I går patruljer ude i landsbyen om dagen, så om natten, så kommer Taliban. Nu vil de have, at han bliver kriger, ellers slår de hans familie ihjel. Vi skal ud herfra! Kom nu for helvede! Observerede du fjendtlig aktivitet i Compound 6? Jeg får en mening om, at fjenden befinder sig derinde, og det er det, jeg reagerer på. Ved du også, at der er kvinder og børn? Det var min beslutning. Jeg kan ikke give mænden skylden for det. Det kan godt være, at du har slået 8 børn ihjel. Du har 3 levende herhjemme. Undskyld.